God aften og velkommen til nyhederne. Her til eftermiddag har vi et stændermøde i Frankrig, som bliver allergørende for fremtidens Frankrig. Stændermødet har været mellem de 3 stænder i Frankrig, som består henholdsvis de gejstlige, adelen og borgerskabet. Vi har også rapport ud på stedet Ulla Terkelsen. Ulla, hvad er der sket nede i Frankrig? Hvad vil det komme til at betyde? Hvilke krav er det stillet? Ja, hej Storff. Det er rigtigt. Jeg står hernede i Frankrig, hvor stændermødet lige er slut. Og folk er sådan begyndt at vrimle væk herfra. Det er tydeligt, at der har været rigtig mange hernede. Og på vej ud, der har jeg lige fundet Jacques Montet her, som jeg lige vil høre om, hvordan det gik. Det var jo hovedsageligt sådan folk fra den 3. stand, altså borgerskabet, som Jacques han repræsenterer, der kom med forslag. Hvordan synes du sådan, at mødet det gik? Jo, men jeg synes, det gik ganske udmærket. Vi fik fremsat vores krav, og det virkede til, at de lyttede efter og havde respekt for det, vi sagde. Ja, fantastisk. Men hvad var det så for nogle krav, I havde? Jo, men vi ville rigtig gerne have medbestemmelse. På den måde, så alle fra 3. stand, de skal have lov til at have en stemme til det her møde. Normalt der har det jo altid været sådan, så det kun har været 1. og 2. stand, der har lov til at have noget at sige inde til de her møder. Men vi vil altså gerne have lov at sige noget nu også. Ja, så vores stemmer skal tælle med. Og derudover, så vil vi gerne prøve at starte lidt i de små, og bare få vores hverdag til at glide noget nemmere. Og det føler vi, at vi kan ved, at man fjerner nogle af skatterne på salt, og nogle af de afgifter, der er. Sådan så vi kan bare få det lidt nemmere, også fra 3. stand, ellers har det svært. Ja, så I har sådan fokuseret meget på madvarerne, kan jeg sådan fornemme på det, og så selvfølgelig også, at I skulle have lov til at være medbestemmende til mødet, og det er jo også rigtig centralt for jeres hverdag, som du sådan selv kommer ind på, at for I sådan ligesom kan overleve, men jeg tænker også sådan lidt, er der andet I sådan har tænkt over? Altså, jeg har jo også hørt lidt om, at I gerne vil stoppe noget af det misbrug, der finder sted i de mindre landsbyer. Det er korrekt, og specielt ude på landet, der føler mange indbyggere sig marginaliseret og sat til side. Og det vi egentlig bare gerne vil have, det er, at vi vil have medbestemmelse. Vi vil ikke udnyttes mere. Vi vil selv have rettighederne over blandt andet vores jord, så vi kan jage. Lige nu der er det ofte sådan, at herremanden har jagtrettigheden. Det vil sige, at vi ikke engang kan jage en hjort, eller hvad der nu kommer ind på vores marker og ødelægge afgrøden. Det kan vi ikke engang, fordi det har vi ikke ret til. Og det vi egentlig bare gerne vil have, vi vil have lidt mere frihed, og frihed til selv at kunne styre vores liv. Ja, det kan jeg også godt forstå, men hvad så med sådan noget som anlæggelser af veje på herremændenes gårde og sådan noget? Det er jo også noget, der er blevet brugt mange penge på, ved jeg. Hvad har I sådan tænkt om det? Det er selvfølgelig korrekt, men det er jo en del af herremandens opgave for at beskytte folket. Men er det noget, I finder særlig nødvendigt for den almene borger, at der er private veje, som bliver betalt? De her private veje, de skal væk. Vi skal have dem offentliggjort, så alle kan benytte dem. Og det er hele tanken, vi gerne vil have, at det her det skal være for folket. Vi skal have væk med de her klassetrin, og så skal vi bare have ét folk. Spændende tanke. Mange tak for det, Jacques. Ulla Terkelsen, Paris. Mange tak, Ulla. Men der er oprør i Paris, har jeg hørt, og der er flere tusinder mennesker på gaden. Og kan du fortælle noget mere om det, Ulla? Jamen, det er rigtigt. Saint-Clouderne, de er jo på gaden i 10.000 vis af mennesker, og de mennesker, de er jo tidligere blevet regnet for ingenting, men nu er de blevet meget mere magtfulde, end man nogensinde har kunne forestille sig for bare få måneder siden. De kommer fra de skumleste og mest usle baggårde i Paris, og de går på gaden for at forandre samfundet. Og de har ligesom et håb og en drøm om, at de kan leve i et samfund, hvor alle har den samme status og den samme værdi. Og de er nemme at kende på gaderne, fordi de har en meget aggressiv og venstreorienteret holdning. Og man kan sige, at alle frygter dem. For selv kongen frygter også dem, fordi at tidligere, eller vi har lige fået beretning om, at der ikke for lang tid siden, der var der nogle af dem, der stormede slottet, hvor kongen opholdt sig. Og ikke nok med det, så er der beretninger om, hvordan de brutalt brød ind i flere fængsler og likviderede de indre fjender, som er imod revolutionen. Men revolutionen har ikke kun indre fjender, der er også ydre fjender, som specielt er Østrig,
De giver meget modstand. Det er selvfølgelig landene omkring Frankrig hovedsageligt, men specielt Østrig har meget modstand til det, der sker i Frankrig. Og situationen den er rigtig anspændt, og det er ikke til at vide, hvad der i sidste ende kan ske med Frankrig, men en ting er sikkert, at det med stor sandsynlighed fører til en meget stor og farlig konflikt. Tak herfra. Goddag og velkommen til dagens nyheder. Jeg har fortalt noget om Paris-revolutionen, fordi der er netop sket en kæmpe revolution i Paris. Det handler om, at tredje stand har for nylig erklæret sig selv for nationalforsamlingen. Og indved de andre stænder til at tilslutte sammen. Der var uroligheder i og omkring Paris, hvor der blev oprustet militære enheder uden for byen, hvilket skræmte borgerne, så begyndte at plyndre våben og krudtær. Og det hele kom ned netop i dag, da en stor forsamling stormede det gamle Stillefængsel. Og jeg er netop for at vide i Miljøsnegl, at vi har vores reporter, Ulla Terkelsen på stedet. Så Ulla, hvad har du til os? Jamen, jeg står her den 14. juli i Paris, lige ved siden af Bastillen, som man kan se herovre i baggrunden, og det er gået fuldstændig amok. Jeg vil skyde til, at der er omkring 8.000 mennesker her. De stillede sig rundt om hele fængslet, hvor de så krævede af fængselsdirektøren, at de skulle komme ind. Men han ville ikke overgive sig i starten. Men da flere af fængslets soldater begyndte, og man kan se, de løber rundt om her, da de begyndte at gå over på borgernes side, så overgav han sig til sidst, og han lod Vindebroen sænke. Da Vindebroen blev sænket, der folk stormede ind, altså det gik fuldstændig amok, og de huggede af de resterende soldater, de dræbte dem, fordi de var bevæbnet med knive og lanser og sværd og alt mulige forskellige våben. Og de ville selvfølgelig ind på slottet, både for at løslade de 7 fanger, der sad indespærret, men så ville de selvfølgelig også have de store krudtmængder og våben, som var derinde. Og direktørens hoved og soldaterne, deres hoveder blev hugget af og sat på lange pinde, hvor man sådan havde hovedet oppe på toppen, bare for at vise, at de virkelig var de bedste. Og de kaster stadig ting, altså det er stadig helt voldsomt her, og det eneste man kan sige også, det er, at kongen er slet ikke at finde noget sted. Han har ikke gjort noget som helst væsentligt ud af sig i dag, så det er ikke til at vide, hvad han laver. Tilbage til studiet, yes, og så vil jeg se at komme i sikkerhed. Ja, det ser godt nok farligt ud det der, men hvad er det så en forfatning, der er i gang? Det der har vi fået også ekspert på sagen, og videre til ham. Jesdorf, studiet København. Yes. Mange tak for det, Jes. Menneskerettighedserklæringen blev udsendt i 1789 for at hjælpe denne her nye forfatning. Landet kunne nemlig ikke styres af demokrati alene, og der blev valgt, at kongen stadig skal have lidt at sige, og skal han arbejde sammen med nationalforsamlingen. Så derfor blev det valgt et konstitutionelt monarki. Der var de nye kirkeforordninger også blevet vedtaget. Den universelle kirke hører til under staten. Der er krav om, at alle præster skal aflægge ed til staten, og alle kirkens grund er blevet beslagret og sat til salg. Der er dog stadig en vis betydelse omkring denne forfatning, om den er kommet til at holde. Det er tydeligt kun lige helt enig. Der er blevet stillet yderligere spørgsmål til institution, siden kongen og dronningen prøvede at flygte, men blev afsløret og bragt tilbage til Paris. Tilbage til dig, Jes. Mange tak for det, og vi har ellers hørt en nyhed her om noget i Vejen Kommune. Nej, jeg passer ikke. Jeg har lige fået en vanvittig nyhed at vide. Kongen han er død i Paris, og kan vi få mere om det at vide? Ulla Terkelsen. Ja, det er rigtigt. Yes, jeg hører netop i mine øresnegl, at kongen er død. Han er netop blevet henrettet, og man troede ikke, at så grusom en skæbne kunne ske for kongen bare et enkelt år efter, at han er blevet afsat fra tronen, og bare 3 måneder efter, at Frankrig er blevet en republik. Det er en voldsom hændelse, hvor at, kongen er død. Kør den. Mange tak for det, Ulla. Hvis vi ser på den positive side, skal vi se på, at det kan være, der kommer ro på i Frankrig nu. Og det var alt, hvad vi havde i dag i 16 nyhederne. Jesdorf, studiet København.